Velkommen igen til InnoTalk, som er InnoHouse podcast om innovation. Mit navn er Søren, og jeg har... Ja, goddag, jeg hedder Rasmus, og glæder mig til at høre, hvad det er, vi skal snakke om i dag. Jamen, jeg tænkte faktisk, nu det her det er jo en af vores første episoder, så lad os nu bare starte helt fra bunden af, det er at prøve at hjælpe lidt med at sætte nogle ord på, hvad er innovation? Så Rasmus, dit take på innovation, hvad vil det være? For mig så handler innovation rigtig meget om at gøre ting på en ny og bedre måde. Og gerne på en ny og bedre måde, som også giver noget værdi for en aftager, en modtager af innovationen. Altså, så du siger lidt mellem linjen, at innovation det er ikke kun for os selv? Nej, altså, og uden at skal pege fingre af nogen derude, så kender vi måske godt til sådan lidt det der dilemma om den der Georg Gearløs-agtige type, som opfinder en masse spændende ting, men hvem har det reelt en værdi for, ikke? Altså, så jeg synes, den er vigtig at have med, den der med, at når vi laver noget innovation, så skal det gerne være med en eller anden målgruppe i sigte. Ja, men jeg hører også lidt, at du siger, at du skelner måske lidt mellem forskellige typer innovation, så du sådan lidt snakker om opfindertypen, det er en slags, men er der sådan lidt, er der spektre i det, eller hvad du kan sige? Ja. Altså jeg tror, man gør sig klogt i at måske som organisation, hvis det er, man gerne vil arbejde med innovation, at man starter simpelthen med at have en snak om, hvad er innovation for os? En god idé. Og måske også, hvordan adskiller vi forskellige typer af innovation, så alt ikke er innovation, så at Georg Gearløs-ideen, som måske tager et år eller 2 år at udvikle, jamen den ikke bliver blandet sammen med de samme funding rundt og sådan noget, som version 3-4 stykker af vores eksisterende produkter. Ja. Så ja, sådan en eller anden gradbøjning af innovationen, tror jeg, er rigtig klog, også sådan, når man skal kigge på investering, hvis man skal kigge på risikoprofil, altså når man skal starte med at lave innovationsarbejde, at man har en indledende snak om, hvad er det, vi gerne vil opnå med vores innovation, hvor meget er vi villige til at investere i det, og hvordan skal vi fordele en investering på for eksempel det, man måske sådan traditionelt vil kalde sådan inkrementelle innovationer, altså som er små justeringer, forbedringer og sådan noget på hvad kan man sige, kendte produkter og den kendte verden, og holdt op imod, hvad kan man sige, mere radikale eller innovationer, ikke? Som per definition ligger længere væk fra det vante. Altså man kan sige, altså innovation, det er jo, jeg tænker også mange gange, at innovation nogle gange bliver sådan meget låst i, at det handler måske lidt om et fysisk produkt, eller som du siger, en opfindelse, altså at man kommer til at sætte lighedstegn mellem de ting, hvor det at arbejde med innovation kan jo også være services for eksempelvis. Det kan være til et rengøringsfirma, eller en tømrer, eller en murer, som faktisk leverer en service. Men det kan vel også være en form for processer, for eksempel interne i virksomhederne, arbejdsprocesser, eller bestillingsprocesser på nettet, eller software, eller hvad det nu kan være. Ja, altså en af de store trends, der har været i de senere år, især på sådan traditionelle produktvirksomheder og leverandører til produktvirksomheder, har jo været, at man mere og mere går over til ikke kun at levere produkter, men også levere produkter som services. Ja. Så det er jo også et eksempel på en måde at arbejde med innovation på, hvor man ikke nødvendigvis har de helt store revolutionerende nye skridt på selve produktsiden, men mere det der med, at man går ind og bliver mere en serviceleverandør i forhold til at vedligeholde produkterne, eller i forhold til at lave predictive maintenance, eller altså alle mulige sådan ting, ikke? Altså at man mere overgår til at hvad kan man sige, innovere via en serviceforandring. Jamen det er sjovt, at du siger det der, fordi nu, jeg kommer jo selv fra, hvad skal man sige, den ingeniørmæssige akademiske verden, hvor man sådan gerne vil have proppet ting i kasser. Vi fik lært en masse fine, gerne udlandske ord for innovationer. Så kan jeg huske, at jeg var ude og besøge en virksomhed ude i Vestjylland, hvor vi snakker om det her med at arbejde med udvikling. Altså den proces, der skal til.
Og han havde sådan en meget god måde at sige til mig, jamen i mit hoved sagde han, der var innovation, det var fra tanke til faktur. Så det var sådan ligesom, bum, der var den lige sådan kapslet ind at sige, jamen det du siger med, at innovation det er for noget andre, det er noget, der skal give værdi. Dem, der køber det eller modtager innovationen, skal opfatte det som værende værdi, og det skal gerne være noget, der er lidt bedre end det, man allerede har i forvejen, eller kan finde, om det så er produkt, en service eller en proces. Men det kunne være, måske vi skulle prøve også at kigge lidt på det her, du sagde før med typer. Altså, der er jo nogle gange innovationstyper, det bliver sådan koblet meget op på, at det er, har jeg set i hvert fald nogle gange, så handler det meget omkring alle de her startups. Altså, det er sådan, man putter startups i kassen, det er innovative virksomheder. Ja. Er det sådan, vi skal se det sådan? Er det sådan lidt for snævert syn, tror du, eller? Nej, altså jeg tror, der er noget om det. Altså jeg tror at nærmest hele præmissen om at være entreprenør også taler meget godt ind i det der med at være innovativ. Altså at man gerne vil skabe noget nyt, ikke? Altså mange af de mange af de startups som lykkes, ikke, er jo ofte nogen, som enten går ind og udfordrer et marked på at være med en ny teknologi, eller på en anden vis er en disruptor i forhold til det, man sådan vil kalde status quo, ikke? Altså at altså prøve at gå ind og angribe markedet på andre kår end dem, der allerede er etableret i det. Ja. Så jeg tror helt sikkert, at der er noget om det, at entreprenører og startups har nemmere ved at arbejde med innovation, fordi at det er i DNA'et fra starten af. Altså hele præmissen for at starte virksomheden er, at man gerne vil gå ind og træde ind og skabe et nyt marked, eller træde ind på et eksisterende marked og disrupte det på en eller anden måde. Ikke? Ja. Men det er jo ikke, dermed ikke sagt, at hvad kan man sige, de store etablerede og sådan noget, så ikke kan reagere på det, eller ikke kan være innovative. Der er det bare nogle lidt andre mekanismer nogle gange, man skal have gang i. Ja, og jeg tror også, at du har ret i, der er noget af det her med, at den måde, man opfatter sig selv, når man er en startup, så man sætter sig selv i verden jo for at være innovativ, altså for at gøre noget nyt. Hvor at eksisterende virksomheder, måske deres tilgang til innovation er lidt mere nuanceret, og det er måske tilbage til det, du sagde før, med at man har de her inkrementelle innovationer, eller skal vi kalde dem små løbende forbedringer, og så helt op til det her lidt mere definerede begreb, man kalder radikal eller innovation, og det er sådan mere noget, der er sådan helt nyt, både for virksomheden selv, og for måske virksomhedens kunder og sådan ting. Og der tror jeg, at typisk en etableret virksomhed, de skal sådan lidt operere inden for det der spektre der, hvor en startup nok typisk mere sådan er over i den radikale, eller i hvert fald sniger sig lidt mere op i den boldgade. Ja. Men jeg har mange gange tænkt på, altså innovation, er det egentlig noget for alle? Ja, det vil jeg jo mene. Altså jeg vil mene, at hvis du ikke er i forandring, så er du på en eller anden måde i forfald, eller sådan et eller andet, eller stagnation, eller sådan et eller andet, altså, du skal sætte lidt på spidsen. Ja, okay. Hvis du ikke udvikler, så afvikler du, og den skal vi lige tænke over, hva'? Ja. Så det tror jeg, fordi at verden, som den er nu, ikke, jamen altså, der sker jo voldsomt meget hele tiden på teknologisiden, og på, hvad kan man sige, den måde, vi er consumers af diverse produkter og services på, ikke? Altså mange ting flytter over og bliver digitale, eller man finder nye måder at levere ting på, ikke? Og nu har vi en masse konflikter ude i verden lige nu, ikke? Altså, som jo også påvirker den måde, vi har varetager shipping og alt muligt, ikke? Så jeg tror ikke, der er nogen, som ikke på en eller anden måde arbejder med at være i forandring. Så sådan lidt hovedet lidt på blokken, så mener vi måske lidt at innovere eller dø. Ja, altså det vil jeg sige. Og så kan man jo så vælge at kalde det innovation, eller hvad man vil, ikke? Men altså i vores verden, i vores sprog, der er det jo, der vil det være en innovation, ikke? Altså, og måske en lille facet, vi skal have med også med innovation, som jeg ser det i hvert fald. Altså så handler det ikke altid om at så skabe noget nyt nødvendigvis, men nogle gange så handler det også om at spotte noget et andet sted, og tage inspiration af det, og måske implementere det i en ny kontekst, ikke? Ja. Så det er også en måde at arbejde innovativt på, at kigge på, hvad gør man
hvad gør man i nogle helt andre brancher, nogle helt andre verdensdele eller et eller andet, og er der noget der, vi faktisk kunne tage ved lære af, vi kunne justere i den måde, vi tænker vores services, tænker vores processer, tænker vores forretningsmodel. Det er også en af de ting, man også kan innovere på, ikke? Ja, og jeg tror, jeg vil da selvfølgelig også, bare lige for ikke at sætte det alt for meget på spidsen, altså det er jo ikke sådan, at vi kun skal som virksomhed, uanset man er ny eller etableret, der mener jeg ikke, at det kun er fokuseret på det nye, som du også var inde på. Altså det er jo, vi har også en forretning, der skal køre, hvor man skal forhåbentlig kunne sende en faktura i morgen også. Ja. Så det er jo nok også et spørgsmål om, at man kan balancere lidt mellem den kortsigtede og den langsigtede, fokus på innovation, og hvilken type af innovation man har givet sig kast med. Det er i hvert fald meget vigtigt. Vi har jo set eksempler på virksomheder, som har været meget, meget fokuseret på de langsigtede innovationer, og der er jo også, du er inde på selv emnet risici. De er jo noget større, når vi er på den skala, og det vil sige, typisk så er det jo måske også noget, virksomheden selv skal finansiere, for at kan sende de her folk ud i marken, og så prøve at opdage det nye land, hvis vi skal kalde det sådan. Ja, og alt efter hvad for en type innovation man vælger at vægte. Og det er også en af de grunde til, at det er godt at have en differentieret sprog med, hvad er innovation, de forskellige typer innovation, vi arbejder med, ikke? Det er jo også sådan noget med, at hvis man som en større virksomhed med noget legacy, sådan noget, gerne vil arbejde med lidt mere radikale innovationer, så kræver det også ofte et lidt andet setup, at kunne arbejde med dem, og kunne drive dem, og kunne, og kunne få nogle af de idéer tilbage ind i moderskibet, ikke? Fordi sådan en stor etableret organisation, der ofte det, de gør godt, altså medmindre man decideret arbejder med at udvikle ting, hvis en softwarevirksomhed eller et eller andet, ikke? Altså som hele tiden, driften er at udvikle nye ting og nye, hvis ikke det er det, man arbejder med, så kan man sige, så kræver det i hvert fald, at man hvis man gerne vil arbejde med nogle af de der lidt mere radikale idéer, at man så måske har en dedikeret funktion, altså en etableret research and development eller et eller andet, ikke? Altså som har en meget klart defineret mission for at arbejde med de her lidt mere radikale idéer. Ja. Jeg tror, en ting, som du gjorde opmærksom på for lidt tid siden, det er det her med sproget. Det er i hvert fald noget af det, vi oplever mange gange, når man er ude i de forskellige virksomheder, at man har sådan det sprog, man kan google sig frem til, og så søger man at prøve at finde en masse begreber på Google for at knalde det ind i hovedet på hinanden, og så siger okay, er det vi mener, når vi siger innovation? Men hvis vi skulle prøve at gribe lidt i værktøjskassen måske, Rasmus, hvad vil du så typisk gøre for at, måske, hvis du bliver bedt om at møde op til et møde, hvor der sidder, lad os sige, 6-8 ledere, og de er sådan lidt uenige omkring, hvad innovation det er for en størrelse. Hvad vil være et godt greb måske for at prøve at facilitere en eller anden snak for at få nogle nuancer på det her? Hvis vi skulle give et godt tip måske. Ja, nu sætter du mig også lige lidt på spot her. Hvad vil jeg gøre? Jeg tror i hvert fald, jeg vil starte med sådan måske at lige tage en snak om, først og fremmest bare lige sådan, hvad er innovation for jer, ikke? Altså hurtigt få testet af, om når vi snakker innovation i den her gruppering af mennesker, snakker vi så kun produkter, hvilket man ofte gør, eller kan man sige, kan jeg gå ind og udfordre dem lidt på, at det også kan være andre ting, ikke? Og så måske også have snakket lidt over på... altså man kan da sige, du måske sådan lige prøve at prikke til hver især og sige, okay, hvad er dit bud på innovation? For at folk de hører hinanden. Ja, okay. Og måske også sådan lige teste vandene lidt sådan i forhold til, hvor opmærksom er vi på de teknologier, der hvis vi nu snakker produkter og sådan noget, altså hvor opmærksom, hvor meget har vi egentlig sat os ind i, hvad, lad os bare tage noget, der er oppe i tiden nu, ikke? Altså AI. Hvor meget har vi egentlig udforsket potentialet i AI i forhold til vores services og sådan noget, ikke? Og andre, hvad kan man sige, andre større sådan tendenser eller teknologier, man kunne kigge ind i. Der tror jeg i hvert fald, jeg vil gøre det. Så vi havde sådan lidt en afklaring af, først og fremmest, hvad er innovation? Er det kun produkter? Kan det være andre ting?
er vi sådan meget on top i forhold til at kunne integrere og arbejde med de nyeste muligheder, der er derude i forhold til arbejdsmission, eller er der noget der, vi skal ud og have afsøgt, have afklaret, have gjort os bekendt med, ikke? Jeg prøvede også engang et trick, nu er jeg lidt nysgerrig, fordi det skal jo ikke nogen hemmelighed, for jeg kan lytte, at det er jo ikke sådan, at Rasmus og jeg, vi er ude sammen hver eneste gang. Der er mange gange, vi er selv ude. Men vi er jo også nysgerrige på hinandens erfaringer. Så det er også derfor, jeg måske lige satte det lidt på spidsen. Men hvordan vil du gøre det sammen? Ja, jeg tænkte nok, der vil nok komme susen lige i fjeset til mig igen. Jeg tror, jeg vil faktisk gøre lidt det samme, du var i starten. Og så har jeg prøvet en anden gang, det var at spørge de her kære ledere, og så sige, godt, nu tager jeg lige et stykke papir. Og så prøver jeg lige at skrive ned på papir, hvornår inden for de sidste 10 år i vores virksomhed, synes I, vi har lavet enten et produkt eller en service, som er innovativ. Ja. Og så får de lige sådan en lille summe øvelse på et par minutter, hvor de skriver ned, og så sagde okay, godt, det knalder vi op på tavlen. Og så hænger vi det op, og så prøver de hver at sige, hvorfor var det, at de mente, det der produkt eller service var innovativ. Og det er faktisk meget interessant nogle gange at finde ud af så, hvad de faktisk siger. Og så prøver jeg bagefter, apropos det vi sagde før, den her skala mellem, når noget er en radikal innovation, altså noget, der er sådan virkelig stort, svært nyt, eller måske sådan en inkrementel, så beder jeg dem om at tage de samme skilte, og så sætte dem op på den skala, for at prøve at få dem til igen og forholde sig til, hvad er ens, hvornår er noget sådan innovativt, måske i anden potens, hvis man kan sige sådan. Ja. Og så er det jo ret sjovt at se nogle gange, når så man siger, okay, det var inden for 10 år, at der måske kun er ét lille skilt, der sådan hænger i den kategori, de faktisk alle sammen synes, der er innovativ, og så alle de andre siger, jamen det var jo bare, at vi skiftede det her komponent ud i det her produkt, eller jamen den service, det er jo sådan set den samme, vi har nu, det er bare, nu kan man booke en sælger online, i stedet for at man ringer ind og bestiller et møde fysisk, så det er innovativt, nej, det var måske bare en lille forbedring. Ikke? Ja, det kan godt forstå, men det er sådan en godt wake-up call i mange virksomheder, tror jeg, at man... De får i hvert fald lige sådan en på oplevelsen, og tænker, okay, og så prøver jeg måske det sidste spørgsmål at sige, jamen, hvor innovativt er det nødvendigt, I mener, at vi skal være her i virksomheden? Og det er faktisk den sidste snak, jeg så prøver på at hjælpe dem til med at finde ud af, hvad for det ambitionsniveau bør vi sætte? Ja, og det er jo en af de ting, der også er rigtig vigtigt, altså man gerne vil arbejde med innovation, men at man er dels er enige om, hvad er innovation, og så dels også er enige om, måske også lidt om, hvad magter vi i dag? Altså, hvor gode er vi til det i dag? Ikke kun, hvad kan man sige, hvor gode er de folk, vi har. De kan have været på nok så mange kurser og have den helt rigtige baggrund og sådan noget, ikke? Men formår vi at omsætte det til noget innovation i praksis, ikke? Og så få snakket lidt om den der, sådan, okay, men hvis vi gerne vil være bedre, ikke? Hvor meget bedre vil vi gerne være, og hvornår vil vi gerne være det bedre, ikke? Og så forlade sådan en realistisk sådan en gap-analyse, ikke? Altså simpelthen sige, i forhold til, hvor vi er i dag, og der, hvor vi gerne vil hen, hvad skal der så egentlig til for at tage på den rejse, og hvad er realistisk at nå? Jamen, jeg får... det tror jeg også, jeg lige prøver at dele med dig også, Rasmus, et spørgsmål, jeg har nogle gange fået, når jeg sådan... typisk så, når man kommer ud til en ny virksomhed, og vi lærer hinanden at kende, og man har siddet ved mødet og introducerer hinanden, så bliver man mange gange, skal vi ikke lige tage en rundtur? Vil I have en rundvisning for os også? Jamen, det vil vi selvfølgelig gerne. Vi er meget interesserede i også at forstå sådan lidt mere inde bag gardinet, så at sige, hvad der sker i virksomheden. Og hvis det så er en handelsvirksomhed, jamen så er det jo køb og salg mange gange, hvor der er et stort lager og sådan ting, og så fortæller de jo vidt og bredt om, at nu har vi de her faciliteter og sådan ting, og så render der folk rundt også og lærer medarbejdere og sådan ting. Og så kan jeg ikke lade være med nogle gange at spørge den her kære leder, her i jeres virksomhed, er innovation, er det noget for alle? Og så bliver det sådan lidt stille, og så kan jeg godt se, at lederen han ikke altid helt ved, hvad han skal svare. Og det jeg faktisk bare prøver at finde ud af, det er, om han mener, at innovation, er det noget, som er på agendaen hver dag for alle medarbejdere, eller for nogen, eller kun måske for ham som leder, at det er ligesom ham, der er tagholder på det. Og finde ud af det, fordi altså skal lære medarbejderen, som kører rundt med trukken, og han har det ene med opgaver, der skal løses hver dag, han har måske så mange plukordre inden dagen om, og så skal de være ordnet og ekspedere der afsted. Hvornår skal han eller hun have tid til at innovere? Ja, og det er jo også noget, der er vigtigt at gå ind og få afstemt, når man gerne vil arbejde med innovation. Altså på hvilke planer arbejder vi med innovation, og hvordan arbejder vi med innovation, hvis vi arbejder på det på flere forskellige planer, ikke?
og at der ligesom er en rød tråd i, at det man måske i koncerngruppen bliver enige om, vi skal arbejde med strategisk i forhold til innovationen, men at der også så er en rød tråd ned til det lag, hvor man gerne vil se effekten af det, ikke? Ja. Ja, det er jo altid noget med at få det forankret og få det, hvad kan man sige, få gjort plads til det, så produktmedarbejderen, han også kan lave de der 10% af hans arbejde, eller 5% af hans arbejde, der skal laves på en innovationsopgave, at man får den rigtige hjælp og får den rigtige tid frigivet til at kunne gøre det, ikke? Så det er også, Jamen, det er også sådan, jeg kommer også til at tænke på, Rasmus, at det her afsnit, vi snakker om i dag, det er jo at prøve at sætte nogle ord på nogle af de her basale termer inden for innovation, og vi har kommet omkring det med, hvad er innovation, forskellige typer innovation, hvad er det for et sprog, vi har til innovation og sådan ting. Måske et andet begreb, vi kunne prøve at hive op af posen nu her, det er det her begreb, som er meget brugt blandt nogen, i hvert fald de kalder det front-end innovation. Det er sådan det engelske ord for det, eller sådan den tidlige fase af innovation. Hvis du skulle prøve at komme med dit bud på den del af innovation, hvad vil du så jeg vil sige, det er næsten et helt afsnit for sig selv og dykke ned i. Så jeg tror, i stedet for, så vil jeg sige sådan, altså en lille teaser, man måske kunne give til jer derude, det vil jo være, at det der med at arbejde med front innovation hænger enormt meget sammen, hvis man gerne vil opnå noget med hvad kan man sige, med innovationsagendaen, ikke? Fordi det der ofte er problemet, det er ikke for en etableret virksomhed i hvert fald, det er ikke at køre nye idéer igennem pølsemaskinen, når vi har en god beskrevet business case og målgruppe og alting er det klart defineret, og vi ved præcis udvikling i det og sådan noget, ikke? Det der ofte kan være problemet, det er at få gjort den der nogle gange en post-it-seddel, ikke? For den modet nok til, at vi rent faktisk kan lave en business case på dem. Så det tænker jeg, det er noget af det, vi måske kunne dykke ned i på et andet tidspunkt, når vi og snakke lidt den der front-end-proces igennem. Jamen, skal vi ikke bare runde af for i dag? Så? Jo, så vi håber i hvert fald, at I er blevet en lille smule klogere på, hvordan vi ser i hvert fald innovation er, og forskellige måder, man kan definere det på. Og så glæder vi os jo bare til, at I lytter med næste gang. Hvor jeg prøver at tage et lille emne med, vi så skal snakke om. Det vil jeg glæde mig til, Rasmus. Så tak for denne gang, og tak til jer, kære lyttere, for at lytte med til InnoTalk, så her fra InnoHav. Vi ses næste gang. Yes. Hej hej.